Jeg har en drøm, en tung ministerpost. Jeg har en drøm, blive NATO-general. Mit helvenavn giver masser af succes. Mit helmihår giver masser af, du ved, masser af charme og selvtillid. Alt det, som vælgerne godt kan lide. Når jeg på tv råber op, VK-regering, vi siger stop. Ud med de sorte, PC, ind med det venstre. Kryds B, radikalt, radikalt. Ud med de sorte, PC, ind med det gode. Kryds B, radikalt, radikalt. København, revolution i år 05. Ikke rigt eller pind, men mig som Superman. Jakob han siger, at posten den er min, fordi jeg har fået en krammert kuffert, som giver mig styrke i min mission om at skabe integration mellem folk i den her by. København skal fødes på ny. Ud med de sorte og BC, ind med de roser. Kryds B, radikalt, radikalt. Ud med de sorte og BC, ind med de roser. Kryds B, radikalt, radikalt. Volder min fætter cigaretterne ud. Nu skal der indføres rygeforbud. Også hjælve, det gælder alle. Rygeforbud her og nu. Christiansborg har jeg min gang. Her skal løse sejren sang. Få til os. I vælger selv. Carter eller kaos. Ud med de sorte og BC, ind med de gåser. Kryds B, radikalt, radikalt. Yo! Ud med de sorte og BC, ind med de gåser. Kryds B, radikalt, radikalt. Radikale venstre. Ud med de sorte og BC, ind med de gåser. Kryds B, radikalt, radikalt. Radikale venstre. Ud med de sorte og BC, ind med de gåser. Kryds B, radikalt, radikalt. Yo! Radikale. Ud med de sorte og BC, ind med de gåser. Kryds B, radikalt, radikalt. Alle sammen. Ud med de sorte og BC, ind med de gåser. Kryds B, radikalt, radikalt. Kryds B, radikalt. Naser Khader, Morten Helveg Petersen og Claus Bondam. Den her tror jeg sgu ikke, de får i ret mange andre partier.